Velkommen til værelse 207, også kaldet vores brudsuite. Det unikke ved det her værelse er den fantastiske panoramaudsigt direkte ned til Vejle Fjord. Udsigten følger dig uanset om du er i vores loungeområde eller om du er i sengeafdelingen. Suiten her er indrettet med et lækkert blødt sofaområde, hvor der er mulighed for at skrue ekstra op ved hyggen ved brug af vores biopejs. Ønsker I lidt ekstra forkælelse under jeres ophold hos os, så er der mulighed for at tilkøbe en romantisk pakke, som står klar på værelset ved ankomst. Suiten her er indrettet med et lækkert spisebordsarrangement, hvor der er mulighed for at bestille mad fra en af vores restauranter og nyde det på værelset. Suitens sengeafdeling er indrettet med 2 elevationssenge, hvor I har mulighed for at nyde udsigten direkte ned til fjorden. Som noget helt unikt på dette værelse gemmer fjernsynet sig nede i sengerammen. Badeværelset er indrettet med dobbelt håndvask, stor niche, hvor der er dobbelt brus, massage og sunshower. Vi glæder os til at have jer som gæster i brudsuiten.